springer. Jeg vil tage, at du skrider Pegasus. Ej, det er fordi folk de plejer at sige, at de bumser, ofte får i panden, de er større end min tissemand. Men det er altså slet ikke sjovt, det går faktisk ondt. Hvad går i maven. Hvad er alle? Så bang! Nu har jeg ligesom lyst til at vise mit ben. Og behovet. Hvor er der drikke til mig? Det her. Kasper, pilsner. Nej, ikke med det. All in one, all in one. Det er forgivet mig. All in one, all in one. Ellers så er der jo. Hvad siger du, all in one, eller hvad sagde du? Åbn det der kort, så får du svar på det. Hvad for et kort? Mathias, hvad er det her? Jeg har brugt for det spil, men det kan det ikke. Nej, nu siger den så ingen batterier, vi fik.